Er du træt af toast? Så skulle du prøve Simons kebab. Næste! Jeg skal have en kebab med bacon og en cola. Wahdid bi kebab ma bacon. Wahdid cola. Hvad? Hvad tjepper? Næste! Kylling og chili. Wahdid ma jaj ma chili. Ma chili! Wahdid ma jaj. Og detox? Wahdid ma jaj. Okay, detox. Ja, værsgo. Er der chili? Værsgo. Jeg skal have en kebab med salat og... Nej! Næste! Ja, endelig. En med mineralske salte, tak. Wahdid ma batata! Wahdid ma banadora! Wahdid ma... Sådan der, man. Ja, habibi! Habibla. Værsgo. Værsgo, man. Den her, den er rigtig god, mand. Ordentlig god kvalitet. Sissel, værsgo. Næste! Akamedes kebab. Hej, det er Manish, ikke? Jeg har vist glemt mit studiekort. Nå, vil jeg gerne smage minden her? Lad os overhovede shiii, fod eller... Gå, kalla! Man skal overhovede shiii, et fod eller shiii, og tykker alle barra. Dalla kæk mig, ma biddish. Ma biddish, ja, zalabe. En hardt. I øvrigt, så synes jeg også, at det sociale har taget totalt overhånd i kantinen. Ikke studierelevante ting, der foregår. Er I klar over, hvor mange studiepladser I optager, når I spiser? Det er helt ved siden af formålet.